Halløj, og velkommen til en lille video. Og det bliver nok bare en lille video, fordi jeg blev stukket for ikke lang tid siden, så jeg er stadig sådan lidt småsyg og har lidt dårlige arm og sådan ting. Men jeg vil gerne lige lave en lille video, fordi at det nok ikke alle, der tjekker de her. Men man kan få et gratis rap, og det er faktisk et meget fedt rap. Som det er grønt, men så når man trigger det, så skifter det farve, og det er faktisk meget pænt. Specielt på de her rap skins, der er det altså ret nice. Og den måde, man gør det på, det er, at det er kommet her nu. Så man kan gå ind her og trykke register, så logger man ind på Fortnite hjemmeside, og så skal man sådan trykke acceptere, og så er man med. Og så skal man spille 20 af de her games her, imposters. Det man dog kan, nu kan jeg lige godt for at demonstrere, men man behøver ikke spille spillet. Fordi så finder jeg, har de lige været, at det er lige lang tid, skal sidde og spille det 20 gange. Jeg gjorde det på en dum måde, og det var kantmåden, fordi jeg vidste ikke, man kunne gøre det sådan her. Men ja, man kan simpelthen åbenbart, hvis du kommer ind her, når du har registreret dig selvfølgelig, man skal ind og registrere sig først. Når du er her, waiting for players to connect, så skulle man kunne leave match, og så skulle det tælle for en. Det vidste jeg ikke. Jeg troede, man skulle ind i hele gamet, så jeg var faktisk inde i gamet, og så leavede. Og det er sådan lidt cunt move at gøre, fordi hvis jeg nu var imposter, og jeg så smuttede, så var der kun en anden, jeg havde lidt dårligt med. Så ja, hvis I skulle gøre det bare ved at logge ud der, det ville være nok, som jeg forstod det. Jo, der er det her. Nye crew packs, som det er sådan tilgængeligt. Det skulle vi så den næste, og så gangen efter, og den sidste. Og så skulle det noget, hvis man køber alle tre, så får man ekstra style til dem alle sammen, har jeg læst. Jeg ved ikke, om det passer. Det er meget nice. Så var der en sidste ting, jeg også vil nævne. Men nå ja, Superman, det er rigtigt. Det laver din ændring med. Jeg får ham i morgen, eller på dagen, når I som skal se det her. Fordi der kan jeg klare de sidste epic quests til at få ham. Men de laver en ændring i næste update, som nok er i næste uge. At det nok har klaret 50 af de her epic quests, så får man også ham. Så ja, det kender alle stages, så det vil sige, den her den skulle man klare noget med 60 for. Det er nok klart 10. Og så springer det sådan lidt. Og så når man klarer 50, det går det 10, 20, 30, 40, 50 måske. I don't know. Men så skal man simpelthen klare 50 epic quests for at få den der Shadow Superman, hvilket er lidt nice. Fordi det er voldsomt, at man skal klare så mange af dem, synes jeg. Men jeg gør det alligevel. Eller jeg har gjort det indtil nu på en XP. Men som I kan se, jeg rappede det, så er det meget nice på det her. Og det er så inden, det er også fedt, at det kan være forskellige farver. Så hvis man nu har på en shotgun med grøn, og den gemmer det farve, den farve, man var på sidst med de forskellige ting. Men fordi at jeg har pickaxet, så det er ikke nødvendigvis sådan en sink, hvilket jeg synes er meget nice. Så ja, jeg synes, det er ret worth rap at lige at gå ind og skaffe. I hvert fald hvis man gør det på den måde, man lige hurtigt går ud, så tager det ikke så før lang tid. Jeg forventer ikke, at jeg kommer til at spille her i godt dag, fordi som sagt, jeg er øm arm og stadig lidt småsyg, så ja, det var mest bare lige for lige at forklare, hvordan man gjorde det der, hvis folk gjorde klar over det. Og så lige spille en lille smule. Bare lige for at holde mig lidt varm. Nu må vi se. Og ja, Abductor er tilbage. Wait, så er Cole jo egentlig. Rip. Det går, at vi lige skal prøve at se, hvordan det ser ud derinde. Så Cole, det er lort nu. Lige som om, fordi alle de gode ting var de ikke. Nej, der er stadig den der midterbygning. Men udover det, der er ikke meget. Wait, den ændrer sig også herinde. Det er faktisk meget nice. Nå, men Cole er simpelthen her. Det betyder også, at der er nogle de der sidsting, der ikke er der, hvor jeg er vant til. Så ja. Yeah. Men det virker bare meget mindre herinde nu, gør det ikke? Det er kun Cole næsten, der alle skibene og sådan noget væk. Like what? Okay, det er jo meget mindre. Jeg vil ikke rigtig contestet så meget sådan der. Og så er det måske slet ikke worth at lave det her hop-ting længe mere, hvis man ikke skal særlig højt op i løberen. Dog ikke særlig heldig med våben indtil. Jo, tak. Bare brok sig, der. Der kommer flere endnu. Jeg tror, jeg skal holde min fight stille og roligt ned mod jorden. Jeg tror ikke, jeg kan bygge så meget. Jo, det kan måske også godt. Det er jo min venstre arm, jeg blev stukket i, så det kan jo godt rykke den højre arm med musen jo. Hej. Jeg foretrækker stadig den her. Jeg tror virkelig ikke rigtigt, at jeg var scanner så meget mere, fordi jeg havde sådan en quest, jeg var inde og klare mine resterende af de der epic quest, for jeg vidste ikke det der med Superman, at de ville ligesom ændre sig. Så
det menes nej. Serena Klein, så var der en, der hed, jeg skulle scanne en, hvad fanden hedder sådan en, et infected animal, eller en trespasser med sådan en scanner der. Og jeg landede op i Kowal, hvor der var, altså der er 10 af de der tests. Og jeg fandt bare ikke en scanner i 3 games eller sådan noget. Så så jeg sige, Team Rumble blev ikke om godt snart anderledes der. Men altså, det var da voldsomt, det var der. Jeg synes, det er en lidt skuff start, det her. Det er jo ikke, jeg har håbet på noget stille og roligt gameplay. Men, nej, det får jeg bare ikke. Wait, nej, man kan ikke komme så højt op med dem mere. Så hvis vi bare leger stille, så er der ingen, der ser os. Dang it! Jamen, jeg ramte ham. Åh, den der. Åh, tag mit loot, var. Jeg tror jeg sgu da nok nej. Det tror jeg da nok lige nej, at nej var. Cracked up. Bam up. Bam up. Nej, ikke bam. Ej, min... er bare overhovedet ikke heller gode. Du kan høre dø i den der, så jo. Det må du også godt. Åh, han er her. Åh, Craig. Åh, du. Jeg spiller så dårligt. Det er helt vildt. Jeg rammer så dårligt. Jamen altså. Jeg beskylder min arm. Ej, jeg beskylder selvfølgelig. Det er vaccinen. Selvom det er en rigtig god ting. Så. Au. Ej, jeg er sluppet billigt. Det er. Det kan ikke klage over. Jeg ved, der er nogen, der ikke kan gå. Jeg ved, der er nogen. Jeg kan syge i mange dage. Altså, jeg har haft noget feber. Og jeg har haft. Ja, bøvl med armen selvfølgelig og sådan nogle ting, men så værre er det heller ikke været, så jeg kan ikke bruge mig. Men derfor går er det stadig træls at spille, når man ømmer armen. Det er det. Jeg kunne måske give noget love til den her inden hos venner. For der er vel ny Wild Week i morgen. Eller i dag, når I ser det her, men... Jeg har bare ikke ligget noget overhovedet, så jeg ved ikke lige, hvad det skulle være. Det skulle være, at de sådan holder en uges pause, så det først ugen efter er der noget nyt. Jeg håber, der er noget nyt lige med det samme, og det kan Miel at gøre. Men vi må lige se på det jo. Dem kommer også til at savne. Også selvom det giver ikke noget forskel derfor, han kunne ikke køre mig alligevel, men... Jeg kunne lige være sneaky. Hvad med at prøve at brænde mig, din bitch? Du brænder dig selv nu, gør du ikke? Jo. Ja nok, hvis du er til sådan noget, så skal du være velkommen. Ej, hvis man selv bygger et træ, så skal man sgu passe på med at kaste fireflies. Pro tip. Har prøvet det selv. Okay, sådan en editor-type. Okay. Anden flækkede mig. Au. Ej, der kan jeg ikke være med. I hvert fald ikke lige i dag. Det kan jeg godt nok ikke. Altså, så hurtigt er jeg ikke på fingrene. En anden dag, så flækkede ham der, altså så meget, eller noget, nej, det ved jeg ikke. Men jeg kunne gøre bedre forsøg det der, altså mine reflekser, de er så dårlige. Jeg tog en SMG med, bare lige for at prøve det her. Discofest! Det var faktisk ret nice ud, men jeg kommer ikke til at bruge den her, men jeg havde SMG'er. Jeg kan bare lige, den skød os lidt hurtigere, så vil jeg lige prøve det. Tak. Hej. Guys, chill out. Jeg gør ingenting. Jeg er faktisk meget venlig menneske. Nej. Oh. Ups. Sorry. Au, jeg vil lige have det kill der, mate. Nu har jeg lige ramt ham der rigtig godt. I luften. Og, ikke også. Så er han gone, var. Okay.
Ej, hvor ærgerligt det ikke var i luften, det der. Eller det, i hovedet var det, jeg mente. Det var i luften. Ej. Han har bare den dumme ting der. Har bare den. Åh, den er så irriterende, den der. Den har jeg tabt til. Min refleks skal ikke gøre med. Ikke i dag, i hvert fald. Ej, hvis jeg ikke havde den der, så tror jeg faktisk, jeg havde haft chance. Men de havde bare. Der var to af dem. De sidste fire, der var to, der havde den der. Og så havde de alle tre scanners. Så der, ja, den havde jeg godt, vidste godt, den gik nok ikke. Men det var heller ikke meningen, jeg skulle spille køn i dag, fordi det viste også godt, det kan jeg ikke. Fordi, ja, altså jeg spiller en time nu, og jeg kan også mærke, at du kan ikke holde et spil mere, fordi min arm, den skal så ned og den gik koldt til. Det vil godt lyde dumt, men I har nok også selv prøvet det. Nogle af jer har nok haft det værre end andre. Men ja, den skal bare ned og hænge. Det er sgu bedre for den lige nu, kan jeg godt mærke. Det begynder sådan nærmest at ryste i armen nu. Så, ja. Men hvis jeg kunne lide den her video, trods omstændighederne, så må jeg godt lige smide en lille like og abonnere på kanalen, hvis jeg står pris på. Og så håber jeg også, I får unlocket det her rap, for det er faktisk meget nice. I like it a lot. Ja, man kan have en rigtig god dag. Hej.